100 børn prøver, hvad det vil sige selv at lave tegnefilm. Troldspejlet i dag. Alle kan lave tegnefilm. Vi har besøgt en workshop, hvor 100 børn fik lov at prøve selv. Og så har vi premiere på Pixels, den nye serie med seernes egen computergrafik. Goddag og velkommen til Troldspejlet. Alle kan lave tegnefilm. Det har vi som overskrift i dag, og det er selvfølgelig ikke helt rigtigt. For det kræver både energi og lyst at lave tegnefilm. Men på den anden side må man sige, at så forfærdeligt svært er det heller ikke, navnlig hvis man bliver hjulpet lidt på vej. Det fik vi bevis for, da vi var i Odense i sidste måned, hvor over 100 børn fik lov til at prøve kræfter med at lave tegnefilm. En skole blev omdannet til et arbejdende tegnefilmværksted, hvor de 100 børn og en gruppe professionelle tegnefilmfolk så gik i gang med at lave film. De skulle lave en hel række små film, og de havde kun en uge. En uge er ikke lang tid, når man tænker på, hvor lang tid professionelle bruger på at lave tegnefilm. Det kan godt tage over et år eller flere år at lave en tegnefilm i spillefilmlængde. Men der blev arbejdet fra morgen til aften, og det lykkedes til sidst, det holdt hårdt, men det lykkedes til sidst, at få filmene færdige til tiden. Tegnefilm er herligt og meget opslidende arbejde. Børnene havde delt sig op i en række grupper, eller studier, som de kaldte dem. Hver studie skulle så producere en lille film, og hvert studie koncentrerede sig om en bestemt tegnefilmteknik, for der er jo flere forskellige måder at lave den slags på. Vi kiggede på 3 af de teknikker, der blev brugt på værkstedet i Odense. Her kommer nu den første af dem. Det er det, man kalder flyttefilm. Og flyttefilm er en teknik, der gør, at man kan lave meget på rimelig kort tid. Og det var der mange på værkstedet, der var glade for. Nej. Den vigtigste og måske også sværeste del af arbejdet med at lave flyttefilm er det, der foregår i kameraet, eller rettere under kameraet. For det er her, tegningerne bliver levende. Nej, der er han sådan lige ved at tage den ned der. Om han skal jo have den frem, ikke? Kameraet er ophængt, så det kigger ned mod en plade, hvor baggrunde og figurtegninger er anbragt. Her fotograferes 2 billeder ad gangen, og hver gang flyttes figurerne en anelse. På den færdige film, der bliver vist med 24 billeder i sekundet, kommer så virkningen. Det bevæger sig. Tegnearbejdet er i sig selv en mindre del af arbejdet, men det skal selvfølgelig gøres. Først tegnes figuren med blyant, gerne på papir, der har samme farve, som figuren skal have. Fordi papiret havde figurens farve, behøver man nu kun at lægge farver på detaljerne, som for eksempel ridderens fjerdusk. Til sidst klippes figuren ud, og den kan så anbringes oven på den baggrund, scenen skal foregå i. Arme, ben og andre dele, der skal bevæge sig, tegnes og klippes ud for sig, og så er det ellers bare at flytte figurerne ganske langsomt og præcist. Arbejdet under kameraet skal være meget præcist. Derfor gør man det, at man tester bevægelserne på video, inden den færdige film optages. Udstyret ligner det rigtige filmkamera, men forskellen er, at man her kan se resultatet på video straks. Det går lidt for hurtigt. Jeg skal have ryk på billederne.
Det går vi ikke, skal. Og her kommer så de færdige flyttefilm fra workshoppen. Sein trübes Auge fiel auf das Schwert neben ihm. Ein Gedanke durchzuckert sein Gehirn. Willkommener als hier einer in einem Strackesbrett. Konnte man das Schwert als eine Messer benutzen, ja? Er griff danach. In diesem Augenblick hörte er dumpfe Tritte. Ein kleiner Trupp fragt der Gästtruppe. Dann göttern sie Danke. Hjælp! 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 Aber längst von ihnen kam jetzt auch Lärm. Und dort erst standen Kommandos in fremden Sprache, die Perser. Sokrates verzückt wieder auf die Beine und so kommt. Hjælp! Keinen Fußbreit mehr zurück, Kinder. Jetzt haben wir sie, was sie haben wollen, die Hundeschone. Womit der 6. Nullers nach rechts zu fetzen treibe. Ich werde zurückgehen. Jeg kigger lige i kikkerten. Kan du se noget? Ja, en lille grøn ø. Vi sætter kurs mod den. Pas på, der kommer et rev. Puha, det var hårdt. Hvordan kommer vi nu videre? Jeg tror, det bliver uvejr. Jeg tror, vi kan bruge denne palme som båd. God idé. Tog fra Svendborg og går fra Sporsøv og 2 minutter. Tog fra Svendborg og går fra Sporsøv og 2 minutter. Dum, dum. Flyttefilm er måske nok lidt primitivt, men det er til gengæld en sjov og tidsbesparende teknik. Faktisk er det også den allerførste tegnefilmteknik i verden, og den har været brugt mange år her i Danmark, hvor der ikke altid er råd til at lave sådan store, flotte, 100% fuldanimerede film. Tegnefilm er jo heller ikke kun et spørgsmål om bløde og livagtige bevægelser. Men der var nu også en gruppe på Odense værkstedet, som arbejdede med rigtig klassisk tegnefilm efter Disney-opskriften, det vil sige en ny tegning for hvert nyt billede på filmstrimlen. Og det er en teknik, der kræver tid og energi. Det holdt hårdt med at blive færdig til tiden. En tegning per filmbillede, det er nu også en overdrivelse, for selv de mest professionelle tegnefilmfolk bruger sjældent mere end en tegning for hvert andet filmbillede. Men det er jo heller ikke småting. 12 nye tegninger for hvert filmsekund. Klassisk animation kræver stort forarbejde, for man skal fra starten vide præcis, hvad man skal tegne. Derfor laver man en storyboard, der i tegneserieform gengiver handlingen. Til venstre tegner man det, der skal på billederne. Til højre skriver man den lyd og den tale, der skal passe til. Man skal som regel være mange om at tegne klassisk animation, så derfor laver man også en figuroversigt, så alle kan se, hvordan figurerne skal se ud. Og først nu kan man begynde at bevæge dem.
Man starter med en stribe helt grove skitser, der angiver, hvordan man har tænkt sig at bevæge sin figur. Nu kommer selve animationen. Det er her, figuren får liv. Tegneren her er i færd med en scene, hvor en skakbrik slår til en anden skakbrik. Han har lavet den første tegning, og nu tegner han så den næste i forløbet. Det gælder om at holde stregen løs, for på den måde rammer man bedre den form, figuren skal have. Hele tiden tjekker man, om bevægelsen fungerer. Det kalder man at flippe papiret. Og når man er sikker, trækkes den skitsede streg op med tusch. På de professionelle studier overfører man tegningerne til celluloider, men tiden var knap på workshoppen, så derfor gjorde man det på denne lidt hurtigere måde. Inden figuren bliver trukket op med tusch, kan man teste bevægelsen i en computer, der kan lagre små sekvenser af gangen. På den måde kan man nå at ændre fejl, inden man filmer rigtigt. Den rigtige optagelse foregår ligesom flyttefilm under kameraet. Her tager man 2 billeder af hver tegning, og det gælder om at holde dem i rigtig rækkefølge, ellers går det helt galt. Klassisk animation kræver mere end nogen anden tegnefilmform et godt holdt samarbejde. Det havde workshop-deltagerne fanget, og de sørgede for at dele arbejdet ligeligt mellem sig, som for eksempel i denne gruppe, der arbejdede med skakfilmen.
Fuldanimeret, gammeldags tegnefilm er den langsomste måde at lave tegnefilm på. Det kræver tid og tålmodighed, og selvom tegnerne på værkstedet arbejdede intenst og svedte godt hele ugen, så ville de gerne have haft mere tid at arbejde i. Nu skal vi se på en tegnefilmteknik, der helt har droppet papir og blyant. Det drejer sig om pixelation, eller enkeltbilledfilm med mennesker, som man også kalder det. Her bruger filmfolkene sig selv og skuespillere, som de så flytter rundt på og optager et billede ad gangen. Resultatet ser besynderligt ud, og det gør selve optagelserne egentlig også. Og så begynder du bare at sænke det. Når man ser den slags optagelser første gang, er det meget svært at forestille sig, hvad der går for sig. Se på denne mand. Se, hvordan han flytter rundt på pigen. Ja, opløjende munden, og så begynder det. Se, hvordan hun skriger, uden at skrige. Hvad skal det til? Og igen. Og igen. Og igen. Hemmeligheden ligger i kameraet, der kigger på alt det. For i modsætning til sædvanlige filmkameraer, der optager 24 billeder i sekundet, skyder dette her kun et enkelt billede, hver gang man trykker på udløseren. Så går du hen mod mig. Lad armen begynde langsomt at komme ned igen. Langsomt hen mod Charlotte. Hver gang instruktøren har flyttet på skuespilleren, står hun stille, og så trykkes der på udløseren. Når filmen bliver vist med normal hastighed, ser vi nu, hvad meningen var. Ligesom andre tegnefilm kræver pixelation præcision og omhyggelighed. Men her er det skuespillere og ikke tegnere, der skal være præcise, når de som her ganske langsomt flytter sig hen over gulvet. Det sværeste er næsten ansigtsudtryk, for dem skal man også holde bumstille og kunne ændre meget lidt fra billede til billede. Faktisk kan man forestille sig, at man selv er en tegnefilmfigur, der bevæger sig i faste billeder, og det er problematisk, når man nu er et menneske, der er vant til at bevæge sig lige ud af landevejen. Pixelation, som nogen også kalder stop motion, og andre igen enkeltbilledfilm med mennesker, kan navnlig bruges til at lave mærkelige effekter med ting og personer, som for eksempel den mystiske hånd her. Den slags effekter var der masser af i Odense Workshoppens mærkeligste film. Guf, guf. Njam, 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 njam. Njam, njam, njam. Kom, lad os gå væk. Lad mig lige tage en vin. Pixelation er nok den mindst kendte
tegnefilmform, men det er faktisk en af dem, der er lettest og sjovest at arbejde med, navnlig hvis man har et Super 8 filmkamera. Det går ikke så godt med video, for det er de færreste videokameraer, der kan optage et billede ad gangen.